Jeg skal vise dem. Alle de smarte drenge, der tror, at piger kun kan sprede ben. Til næste konkurrence vinder jeg hele lortet. Det var i hvert fald min plan. Så kom beskederne. Nogen vil ødelægge mig. Det giver jeg ikke op. Til gengæld er jeg blevet forelsket i min venindes date. Det er helt fucked. Men han passer på mig. Jeg er ikke bange. Jeg er ikke bange. Jeg er ikke bange. Jeg er ikke bange. Han passer på mig.